og velkommen til en episode, hvor vi siger 2 vits. Den, som først finder ud af vitsene, de skal skrive det i kommentaren, og så man vinder konkurrencen. Den første, som skriver det rigtige svar. Okay. Starter du med at sige den, eller skal jeg starte en? Du siger begge to. Jeg kan ikke finde på nogen. Jeg er helt blank. Okay. Hvordan kan man lade være med at slå sig af og falde ned fra en stige med 50 trin? Ja, det var den ene. Og den næste, det er... kan lige finde på en. Så kan du lige snakke lige med dem, finder lige på en. Eller sige et eller andet. Det er forskelligt, hvad man vinder. Nogle vinder ikke noget, nogle vinder noget stort, noget meget stort, kraftigt med mand. Nu skal man ikke snakke om det. Okay. Hvilket dyr kunne blive en god frisør? Ja. Den, der først gætter en af de 2 der, vinder konkurrencen. Så ja. Held og lykke. Held og lykke. Hej, vi ses.